Dette videoklip viser, hvordan man som host-mødeleder kan tilføje og tilpasse flere parate layouts sider i sit møderum. Når man er logget ind i et møderum som host-mødeleder, så får man vist en layoutbar i yderste højre side. Layoutbaren kan fjernes ved at klikke på det lille kryds i øverste højre hjørne af baren. Og layoutbaren kan genaktiveres ved at gå ind i menuen under Layouts, Open Layoutbar. Layoutbaren indeholder de sider, layouts, der er oprettet i møderummet. Her er indtil videre kun oprettet et enkelt layout, nemlig forsiden, den vi ser her. Man tilføjer et nyt layout til sit møderum ved at gå ind i menulinjen under Layouts og vælge Create New Layout. Et lille pop-up-vindue spørger, om man vil lave en helt ny blank side, eller om man vil kopiere en eksisterende. Jeg vælger at lave en ny blank side, og jeg kalder den PPS, PowerPoint Show, fordi det er min plan, at der skal ligge en PowerPoint til afspilning parat i den her side. Jeg klikker på OK. Og her har vi så vores nye tomme layout. For at det kan bruges, ja, så skal vi have lagt nogle cuts ind. Og for at vise en PowerPoint, der skal jeg altså kunne dele en fil. Så jeg vælger en delepot, Share, Add New Share. Den har vi her. Så skal jeg også have lagt en deltagerliste ind. Det er altid en god idé at have en deltagerliste med, fordi deltagerne i mødet eller kurset, de der har mulighed for at markere sig med håndsoprækning eller at udtrykke andre tilkendegivelser. Så vi lægger altså en deltagerliste ind, attendees. Og den kan vi placere herude. Det er også en god idé at have en chat med, sådan at mødedeltagerne har mulighed for at melde ind med nogle spørgsmål eller kommentarer. Så jeg lægger en chat ind. Ja. Og så skal vi lige have dem godt placeret og tilpasset til vores behov i det her layout. Sådan. Nu har vi fået lavet et nyt parat layout. Men jeg har også brug for et layout, hvor der ligger en video parat, som jeg gerne vil afspille for mine mødedeltagere eller kursister. Så jeg skal have lavet et nyt layout mere. Jeg går ind under Layouts, Create New Layout. Og nu vælger jeg også at lave et layout, der er en kopi af et eksisterende, nemlig kopi af PPS'en. Det er de samme funktioner, jeg har brug for. Jeg kalder den video. Og klikker på OK. Nu har jeg altså fået 3 layouts. Jeg har min forside, jeg har min PowerPoint, og jeg har min video layout liggende parat. Til sidst vil jeg lige tilføje endnu en, hvor jeg klargør en fil til deling og visning for de andre. Så jeg går ind under Layouts, Create New Layout, og jeg kopierer igen en eksisterende, det kunne være video, jeg kalder den dokument. Og klikker på OK. Nu er der altså 4 forskellige layouts parat. Jeg skal nu have aktiveret det, jeg gerne vil vise inde på PowerPoint layoutet. Jeg klikker på pilen ved Share My Screen. Jeg vælger et dokument, jeg vil dele. Og det var jo en PowerPoint, jeg skulle have fat i. Jeg har den liggende her. Hvis ikke jeg allerede havde den uploadet, ja, så kunne jeg gå ind og så uploade den fra min egen computer, browse my computer, og så finde filen der. Men jeg har den altså allerede lagt op. Den ligger her. Jeg markerer den. Klikker på OK. Og her har vi så den PowerPoint liggende parat, som jeg har planer om at afvikle undervejs. Jeg vil også lige have min video parat. Den har jeg ikke uploadet på forhånd. Det er et dokument, det er en fil, jeg vil dele.
Så jeg har ikke uploadet den på forhånd, så jeg må lige hente den fra min egen computer. Og den ligger her et eller andet sted. Der har vi den. Den bliver uploadet og konverteret til et passende format, som Adobe Connect kan håndtere. Og her har vi den så. Vi kan nu afspille den. Og så mangler jeg kun at klargøre den sidste med dokumentet. Det er igen dokument, jeg vil dele. Og det jeg vil dele her, det er en fil om online-kurser. Jeg klikker på den. Jeg klikker OK. Den her er altså også allerede uploadet til computeren. Nu har jeg altså klargjort 4 forskellige layouts, som er parat til hurtig afvikling under et møde eller et kursus. Her har vi vores almindelige forside. Jeg har det sted, hvor PowerPointen er gjort klar. Jeg har det sted, hvor videoen er gjort klar. Og jeg har det sted, hvor dokumentet er gjort klar. Hen ad vejen, der kan man godt komme til at få en hel del forældede pods, filer med mere liggende herinde på sit møderum. Og det kan godt gøre det lidt uoverskueligt, så en gang imellem er det en god idé lige at få ryddet lidt op i sine pods. Det gør man ved at gå ind under pods, Manage pods, og her har vi så en liste over alle de pods, der er oprettet i møderum. Man kan meget let forvise dem, der ikke bliver brugt, ved at klikke på Select Unused. Der markerer den så automatisk alle dem, der ikke er i brug. Ja. Og så kan man slette dem. Hvis der er tale om at få redigeret de filer, som man allerede tidligere har lagt op, så går man ind under Meeting, Manage Meeting Information, Uploaded Content, og her har man så alle de filer, man i tidens løb har fået lagt op på sit møderum. Og man kan så markere dem, der ikke længere er behov for, eller ikke længere er aktuelle, ved at sætte flueben ud for dem, og derefter klikke på Delete. Så forsvinder de ud af systemet. Det var altså lidt om, hvordan man forbereder forskellige layouts, forskellige sider, så de ligger parat til brug under et forløb på Adobe Connect Pro.